Så er ferien forbi, og sigtet er indstillet mod næste mål, som er VM i Las Vegas næste år. Las Vegas er første mulighed for at kvalificere sig til OL i Rio, og jeg kommer til at arbejde benhårdt for at kvalificere mig i første hug. Men nu har jeg brug for din hjælp. Venner af klubben har taget initiativ til at starte OL-klubben, hvor alle de indsamlede midler går 100% til den sportslige satsning, som f.eks. sparringspartner fra udlandet og gæstetrænere. Jeg håber meget på at få jeres opbakning, og alle, der bliver medlem af klubben, deltager i lodtrækning om en brødrejse til det europæiske stævne for at opleve mig og de andre landsholdsbrødre i aktion. Senere i filmen vil du kunne se, hvordan du bliver medlem af OL-klubben. Tusind tak til alle, der støtter mig.